DK2050 er et projekt, der er skabt, simpelthen fordi vi jo i Danmark faktisk er enige om, at vi vil være et CO2-frit samfund i 2050. Det er også et samarbejdsprojekt, hvor 10 kommuner og 3 regioner, masser af eksperter, arkitekter, ingeniører og folk, der arbejder med grøn omstilling, de har været inde og sammen over 18 måneder producere forskellige vidensblokke og sætte dem sammen til det her samlede debatgrundlag. Så det er skabt for at lave et kvalificeret grundlag til at debattere, men også at træffe beslutning om, hvordan kommer vi frem til et CO2-frit samfund i 2050. I 2050 ser Aarhus anderledes ud, end den gør i dag. Vi har passeret borger nummer 400.000 på det tidspunkt, og vi vil have skabt en sammenhængskraft i byen, som er endnu bedre end den, vi har i dag. Det at bevæge sig rundt mellem de steder, hvor man har behov for at komme, vil være nemt, hurtigt, billigt og først og fremmest bæredygtigt. Vi har i vores nuværende klimaplan værktøjerne og de konkrete projekter parat til at nå cirka halvdelen af vejen frem til CO2-neutralitet. Vi ved derimod ikke, hvordan vi kommer det sidste stykke vej. Det skal vi prøve at finde ud af over de kommende år. DK2050-projektet foreligger nu i rapportform. Det kan bruges helt konkret ude i kommunerne til at diskutere, hvor langt er vi parat til at gå. De kan tage den på byrådsmødet, og så kan de faktisk kvalificeret debattere, hvor er deres kommune henne, og hvordan kunne de skærpe deres valg i retningen af at komme længere som CO2-fri kommune. Der er et stigende trafikpres, der er stigende indpendling, der er en vækst med flere arbejdspladser. Og hvordan er det, at det bliver gjort til en grøn udvikling? Hvordan er det, at vi får styr på, at når vi vækster så meget i byerne, at vi så også gør det på et bæredygtigt grundlag? For borgerne i Aarhus er det ret tydeligt, hvad der sker i den grønne omstilling af byen i de her år. Vi er i gang med at bygge store dele af byen op. Vi gør byen tættere. Vi gør det meget mere behageligt for ikke-bilister at færdes rundt i de mest centrale dele af byen. Vi introducerer Danmarks første letbane, som vi er i gang med at bygge lige nu. Den kommer til at køre i foråret 2017, og dermed introducerer vi en bæredygtig og effektiv kollektiv transportform, som man ikke har set i Danmark hidtil. Den grønne omstilling, den handler også om at skabe helhed og balance. DK2050 beskriver 4 scenarier for, hvordan bysamfund kan udvikle sig i fremtiden. Rambøll har bidraget til scenarierne inden for transport, inden for vand, inden for ressourcer og inden for energi. For Rambøll er det vigtigt, at vi finder den rigtige balance inden for den grønne omstilling. Vores byer og byregioner skal være attraktive steder at leve for borgere, virksomheder og de mange andre interessenter, som i sidste ende udgør vores byer. Det er det, vi kalder Livable Cities, som er vores tilgang, en holistisk tilgang til udviklingen af fremtidens bæredygtige bysamfund. Jeg tror, et af de store dilemmaer i den grønne omstilling, det er tidsperspektivet. Vi taler om nogle lange stræk frem til 2050 for eksempel, men vi kalder også på løsninger her og nu. Og derfor kan det være svært at vælge, om noget, der ser ud til at være en god løsning inden for de næste 5-10 år, om det så også er den rigtige løsning i perspektiv helt frem til 2050. Det er tit dilemmafyldt, og samtidig har man lyst til at sige, skulle vi ikke vente lidt for at sikre os, at vi vælger rigtigt, og så risikerer vi aldrig at få valgt. De kommuner, der er i stand til at komme med svar på, hvordan udnytter vi vores energi bedre, hvordan tænker vi vores fødevare mere smart, hvordan tænker vi mere effektiv energi, transport osv., jamen det er de kommuner, der vil overleve i det store globale konkurrencemarked.